Monsun præsenteres i samarbejde med Gøglerproduktionsskolen Aarhus. Velkommen til. I dag skal vi ud og se, om vi kan finde knippedyret. Vi har fået nogle informationer fra en anonym kilde om, hvor han måske kunne befinde sig henne i Aarhus gader. Men vi ved, at det er her, han holder til. Så nu går vi ud og finder ham. Og ser, hvad han har gang i. Vi er ude i Aarhus gader for at kigge efter knippedyret. Og den måde, man kan genkende ham på, det er, at han går og humper sådan lidt sjovt. Så lad os lige se, om vi kan finde ham. Han skulle gerne holde til lige her i nærheden. Så han er kraften med derovre. Kom. Han er lige der. Tilbage. Det er vigtigt, at vi ikke kommer for tæt på. Okay. Hold dig lidt tilbage. Jeg går og ser, om jeg kan kommunikere med dyret. Jeg kan ikke komme tættere på, fordi han er i brunst, så han leder efter noget at knippe. Han kommer der. Væk. Shit. Væk. Shit. Nu går det rigtig for sig. Det her, det er knippedyret i hans naturlige omgivelser. Kan man ikke komme for tæt på. Vi slap væk fra knippedyret. Men nu har vi lokaliseret ham igen. Han står lige heroppe et eller andet sted. Og vi ser, om vi ikke kan snige os ind på ham. Han er tydeligvis stadigvæk i brunst. Vi går over til ham. Chokerende, men fascinerende på samme tid. Okay. Vi har været inde i Rema og handlet nogle bananer, fordi jeg har læst lidt op på knippedyder, og det er hvis man giver dem bananer, så falder den til ro, så stikker man lige en banan. Han er derovre bag det skilt og knipper et eller andet lige nu. Så vi lister os hen og lægger bananen. Og så forhåbentlig falder han i søvn.
succesfuldt. Nu kan vi kun håbe på, at han spiser bananen, og han falder i søvn. Eller det mindste falder lidt til ro, så vi kan komme tættere på ham og få nogle bedre skud af knæbedyret. Vi følger efter ham. Han skal nok falde i søvn på et andet tidspunkt. Vi har følget efter knæbedyret, men vi har mistet desværre syn af ham. Så vi så ham sidst her, og nu er han blevet væk i buskagen. Han er væk i nogle timer nu. Han drikker en banan lige der, hvilket må betyde, han er i nærheden. Knæbedyr, når de sover, sætter de sig på skidestilling. Man må ikke have vekslet med, de skider, fordi de sover en dyb, dyb søvn. Et vaskeægte knæbedyr i sovende tilstand. Det der med knæbedyr, det er, at de knipper i 10 timer og sover kun i 5. Fascinerende. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg har at fortælle om knæbedyret, så jeg synes bare, at vi skal lade dem sove ud, og så eventuelt lige rundt den af. Ja. Hold da kæft. Han er stadig delvist lammet, så jeg tror ikke, vi behøver være lige så bange for ham. Giv mig en banan mere. Vi har nu fuldt knæbedyret lidt, mens den er delvis paralyseret. Og som sagt før, så når den sover, så ligner det, at den skider. Men når den skider, så ligner den også, den sover. Men her har vi rent faktisk fanget den, mens den laver nummer 2 på en skraldespand. Fascinerende. There is nothing wrong with your radio. That's right. This is crazy. What's going on here? I don't know. It's lousy. I got $100 smoking my bill for. Hey, dreng. Fucking hell. Dreng, har jeg hørt? Hvad hedder det? Det var nogle gutter nede i Viby-branchen, ikke? Du har gjort chefen Michael. Ja. Han er død. What the fuck? Ja. Yeah. Det skal også sgu da. Det var åbenbart bare et eller andet gut, som gik fuldstændig amok og bare fucking tæskede ham i sit eget kontor, indtil han fucking død. Det var helt galt. Jeg stod virkelig bare, da jeg hørte det. Det var virkelig fucking syret. Jeg forstår det ikke, mand. Har man ikke fundet ud af, hvem det er? Jo. Han sidder på psykiatrisk afdeling eller sådan noget shit, hvor det er åbenbart, han havde sådan mega psykoskizofreni eller sådan noget, det ved jeg ikke. Det er fucking galt. Nogle folk, de er bare helt så jord. Ja, det er det kraftigt. Det går ikke. Jamen altså hvad helt præcis skete der? Hvordan gjorde han det? Det var sådan, eller jeg læste det her Metrox fra sådan, så det er ikke helt sikkert. Chefen, han kom ind for en samtale, fordi de havde haft nogle problemer med, han arbejdede der. Ja. Og sådan lidt aggressiv med andre og sådan noget. Men det skete om, at når han kom ind i kontoret, så begyndte chefen skælde ham ud. Og så klikkede bare ellen i den her psykoguds hoved, og han bare rev i chefen og tæskede ham fuldstændig. Ej, det er fucking galt, mand.
I det mindste sidder han bag jer og sidder nu. Ja, ja. Ja. Det passer ikke. Jeg er jo lige her. Ja, ja. Helt sikkert. Du har fandme noget humor, du har. Kraft. Ja, der er pæs. Skål. Ja. Skål. Skål til den måde. Tak und velkommen til Sis Breaking Show mit Outer. I dag skal vi have to gæster med. Den ene er en lidt alternativ person, hvorimod den anden er en ret kendt pige på gøjlerskolen her. Så hjælp mig lige med at byde Anders velkommen. Goddag Anders. Goddag. Og tak fordi du vil være her i dag. Det var så lidt. Må jeg så høre, hvad er det, der har fået dig til at være så alternativ og anarkistisk, som du nu er? Jeg tænker bare, det er lidt, det er ikke lige mig at gå rundt og se ud som alle andre og ligne alle andre. Det, så tænker jeg, så kunne jeg ændre lidt om på min stil og se lidt anderledes ud. Var det fordi, der skete en bestemt begivenhed i dit liv, eller? Nej, ikke rigtigt. Det var, jeg havde bare ikke lyst til at ligne alle andre. Det er sgu også helt i orden. Hvad synes I om det derhjemme? Send nogle sms'er. Så hvad siger du til, at jeg lige tæver dig i et godt spil? Det er jeg sgu helt med på. Ja. Goddag og velkommen tilbage til Sis Breaking Show, mit outer. Jeg sidder her med Anders, og vi skal til at have i gang med at spille noget blackjack. Ugens objekt er puden over alle puder. Det er den, der skal bruges til at slå med, når en person taber. For dem af jer, der ikke derhjemme, der ikke kender blackjack, jeg ved, du kender blackjack, fordi du har fået forklaret reglerne. Yeah. Det gælder om er, at man trækker nogle kort, og det gælder om at komme så tæt på 21 som muligt. Selvfølgelig uden at skride over, fordi så har man tabt. Er du klar til at spille derhjemme? Ja, for satan! Er I klar derhjemme? Det er godt at høre. Så går vi i gang. Jeg starter her. Oha. Lille bitte 10, hva'? Ja, jeg kunne da godt tænke mig et kort mere. Er du helt sikker på det? Jeg er helt sikker på det. Yes, man! Blackjack! Nu må jeg slå bare... Ja! Yeah. Klar! Skal du fandme have tæv? Ah! Det er altså ret ondt, det der. Den der puder hår. Yeah. Bare så jeg ved det. Uha. Fuck! Yes, man! Må jeg mere pude? Kom med den pude! Ah! Yes, man! Oh, sidste
skal rundt her. Ja, for fanden, jeg glæder mig. Det skal sgu nok gå. Og jeg er ikke så glad for det her. Vil du have et kort? Jeg vil da meget gerne bede om et kort. Velkommen tilbage til sit Spreken Show, mit outer. Det er nu tid til vores næste gæst, Cecily. Du kommer her. Goddag og velkommen, Cecily. Hej. Hvad fik dig til at sådan, starte på Gøjlerskolen? Jeg hedder ikke Cecily, jeg hedder Cecilyn. Du hedder... Jeg sidder og siger mit navn forkert på offentlig TV, det gider altså. Så du hedder Cecilyn? Cecilyn hedder jeg. Hvordan fuck staver du det? Ja, men de gider da ikke sidde og stave, så kan alle stave til det jo. Er der noget i vejen med, at folk kan stave dit navn? Nej, men det skal de bare ikke. Okay. Næste spørgsmål. Hvad fik dig til at, sådan, at starte på Gøjlerskolen? Og sådan? Altså, så folk de kunne lære mig at kende, og det ville de jo gerne, og sådan alle vidste, hvem jeg var. Og altså bare sådan, at jeg kunne blive kendt, du ved, endnu mere kendt, end jeg allerede i forvejen. Der var ikke nogen, der kendte dit navn, før du startede. Jo, selvfølgelig var der det. Jeg har aldrig hørt dit navn. Jeg siger det bare. Nej, men så har du da vist også lige været sådan... lidt uden for Europa, kan jeg høre for dig. Lige. Ja, hvorfor blive kendt på den måde, ja, som du blev kendt på? Mig. Ja. Nå, det ser lidt ulækkert ud. Hvad siger du? Hvorfor valgte du at blive kendt på den måde, som du nu er blevet kendt på? Altså, jeg har været med i, lad mig se, 10 reality shows nu, og det var bare den bedste måde for mig at blive kendt på. Man kommer hurtigt ud, og alle lærer at kende en på en helt god måde, og man får en helt god sådan... Altså, alle kan bare se, at hvad man har lyst til at lave, og at de bare, altså, de forstår bare, når man er med i reality shows. Ja. Ja. Hvad siger du til, at jeg lige tæver dig en gang krig? Ja, det er bare, kan jeg sagtens vinde dig af. Det vil jeg se, før jeg tror på det. Goddag, og velkommen tilbage til sit Spreken Show, mit outer. Vi skal nu i gang med at spille noget krig, og det bliver rigtig sjovt. Det, der sker er, reglerne er altså, at man vender sit øverste kort, så den, der har... Ja? Jeg ved ikke, hvad krig er. Jeg er også i gang med at forklare det. Nå. Man har hver især et bunke kort, så vinder man det øverste kort. Den, der har det højeste kort, vinder så den hånd. Og får lov til at slå den anden i hovedet med en pude. Det er den pude, jeg har hernede. Ja, okay. Ja. Så går vi altså i gang nu. Skal jeg bare vende? Det gør vi begge så på samme tid. Jeg tæller ned for 3. Okay. 3, 2, 1. Hvad? Er du klar? Nej, nej! Hvad fuck har du gang i? Jeg er god, mand! Fuck har du gang i? Jeg tror, vi slutter her. Tak! Hej og velkommen tilbage. Det var nogle interessante gæster, vi havde i dag, må jeg sige. Jeg vil starte med at sige tusind tak til Anders og Cecily for at komme og være med på det her show. Og så vil jeg sige tak til jer derhjemme, fordi I gad at se med. Og tak for et rigtig vellykket program. Jeg vil sige, det er alt for i aften. Outa out.
her. Jeg står på Euphoria-redaktionen, som er min home base for min snipergruppe Face. Jeg skal nu have til at ud og lave et indslag omkring en fucking klam burger på Max Burger, hvor jeg har en masse mennesker, jeg skal interviewe, og derefter no-scope, fordi jeg er professionel no-scoper. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan udføre en 360 no-scope. Doorman out. Tips to all the nice ladies out there. Doorman her. Jeg står ude foran Max Burger, sammen med en tilfældig kunde, som er dybt skuffet over deres mad og deres Euphoria inde på restauranten. Han siger, at han har rated det 9 ud af 11, og jeg skal nu høre, hvorfor. Hvad er problemet med maden? Det er fucking totalt klam. De er fucking svinekæde med fucking chicken burger. Men, Det er fucking for ulækkert, mand. I Danmark, der er der svinekød i alting. Det ved du også godt. Men hvorfor fuck, de tager for fuck sig ikke hensyn til muslimer? Men er du en faggot, eller hvad? Kan du ikke spise kød? Hvad fuck, skal du komme med faggot? Skal du noskobes? Right in the fucking head. Skal du sutte min pik? Nå det! Okay, bye, mate. Fedora man her. 360 noscope in his face, you know. Det var så det første frag. Vi ses senere, Fedora man. Out. Fedora man her. Jeg står nu med en af medarbejderne på Max Burger, og han vil fortælle hans side af historien omkring burger stedet, og om hvorfor det er så klamt, og hvordan han føler omkring det. Hvorfor tror du, at alle folk synes, at jeres burger er så klamme? Det har jeg slet ikke hørt noget om. Det har du ikke. Der er ikke særlig mange, der synes, der er særlig meget euphoria over jeres burger. Jeg laver dem selv, jeg gør. Folk siger, folk kalder medarbejderne på Max Burger for Epic Dank medarbejdere, der ikke kan finde ud af en skid. De rater det 0 ud af 10. Hvad har du at sige til det? Jamen, vi gør som de siger, vi putter leverpostej i burgerne, mand. Leverpostej? Ja, vi tager salaten ud, fordi så er det for sundt, jo. Jeg hørte om en muslim, der fik svinekød i sin burger. Hvad har du at sige til det? Så kan han sgu da være med altså bestille en med svinekød. Du er en cheeky cunt, synes jeg. Det er din mor. Skal du snakke sådan til mig? Ved du godt, hvem jeg er? Du er 360 no-scope, eller hvis ikke du passer på, kammerat. Don't be a fucking cunt when I'm there. Not on my watch. Okay, bye. Det var så alt fra Fedora Man. Jeg vil nu tippe min fedora for alle de nice ladies out there. Og sige halleluja. Fedora Man out. Fedora Man her. Jeg står sammen med Liam Geil Hans, som er madanmelder og restaurantanmelder, og han har været den første til at lave shots fired omkring det her Max Burger sted, og jeg skal nu til at spørge ham, hvorfor det er, at han har fired shots efter det her burger sted. Hvorfor er det, du har det? Jamen, jeg synes, det for det første er en yderst forfærdelig betjening, og jeg fandt en ham fra en klunke i min burger, rejeburger. Der var for det første ingen rejer i, og der var alt for mange pubesår, og der var for meget nakkeost, og altså, hvordan kan man komme sådan ting i en burger, og dårlig betjening, dårlig mad, altså, det er jo yderst, yderst beklageligt, og det er jo virkelig, altid pissehammer dårligt. Men siden du har givet så dårlige anmeldelser, hvorfor har du så ikke nådskubbet dem, som er skyld i denne forfærdelighed? Fordi jeg var nødt til at sælge min riffel for at have råd til Call of Duty til min søn. Så det du siger er, at du ikke kan nådskubbe? Ikke mere. Skal du se, hvordan man gør? Okay. Yeah. Det er sådan, det går, når du fucker med Fedora Man. Jeg har nu fået mig 3 frags, alt i alt. Fedora Man, out, tips. Hej, hej. Fedora Man her, igen. Jeg står nu med Basher Bøse, og han er mega meget op at køre over den her burger-tragedie. Han er simpelthen så meget op at køre, han har valgt at melde sig ind i en forening, som er imod Max Burger. Og hvorfor
Har du meldt Danny i den forening? For det er noget lortemad! Hvad er det, I gør for at udleve jeres budskaber i jeres forening? Det vi gør, det er, vi ligger på lur! Og så... Ja, spørg nu flere spørgsmål. Hvad gør I så, når I ligger på lur? Jamen, det vi gør, det er, vi kigger på dem med vores små kikkerter, som I kan se her. Så når de kommer, så rejser vi os op og fucking tager deres lortemad og smækker din fjeset på dem. Så de kan lave en lort der. Okay. Hvad gør I så, når I har smækket det i ansigtet på dem? Så knæpper vi dem! Are you en gay faggot? Hold din kæft! Are you challenging me to a duel? Hold din fede kæft, du ved godt, jeg vinder! 360, no scope. Fedorman out. Tips. Fedorman her. Jeg er på en killing spree, og jeg står nu her med Euphoria psykolog Gungadin. Han vil nu besvare mig på nogle spørgsmål og vise mig sit perspektiv på hele den her problematik omkring Max Burger og deres lorteforhold. Hvad har du at sige omkring det? Jeg synes altså ikke særlig godt om, at folk udtrykker sig negativt om dårlig mad. De er meget voldelige omkring det og aggressive, og det kan jeg altså ikke lide. Hvad vil du rate det? Jeg vil maden i sig selv vil jeg rate en 5 ud af 10. Det er højere end nogen anden, jeg har hørt hele dagen. Ja, men nu er jeg så også vant til at spise urtete og drikke kompostmad. Det der, det kan jeg ikke. Yeah! Doorman out. Det var så det sidste interview, og jeg vil nu slutte af for i dag, fordi at jeg har nået mit pentakill med 5 frags, og derfor har jeg nu penge nok til at købe mig en endnu bedre sniper-riffel intervention, og jeg har nu tænkt mig at tæppe min fedora for sidste gang i dag og sige Doorman out. Tips. Thank you.